Okay. Hej allesammen. Hej. Velkommen til den her video. Ja. Vi laver en collab. Ja, Whisper Challenge. Fordi vi skulle lave en challenge. Så ja. Det går ud på, at den ene har headsetet på, så siger den anden et dyr, og så skal den person gætte, hvad dyret er. Altså, det behøver ikke være et dyr, men vi vil bare lige gøre det med dyr, så ja, så det bliver ikke for svært. Hvis det er bare en hel masse ord, så ja. Hvem starter med at have det på? Det kan jeg prøve. Ja. Så starter han med at prøve. Skal jeg for eksempel sige dyr, ikke? Og ja. Spil. Sådan der. Æon. Æon. Elefant. Nej. Han starter stadig med. Æon. Kat. Æon. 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 Ja. For sig. Ja. Så et point til ham. Nå. Så skal jeg headsetsene på. Kan du godt høre? Ja. Nå ja. Ja. Og så skal han så sige noget til mig, som jeg så skal prøve at gætte mig frem til. Det er højt. Kat. Hvad? Kat. Mand. Kat. Houdini. Kat. Nu siger det igen. Kat. At. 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 Kat. At. Du siger at. Jo, du gør. Det gør du altså. Kat. Hat. Det er altså dyr. Det er ikke hat. Så det kan ikke være hat. Kat. Det er langt med at. At. Kat. At. Kat? Ja. Den her musikken stoppet, så jeg nåede. Musikken stoppet. Åh, den stopper for. Nå, et snydepoint. Men jeg fik stadig et point. Nå. Jeg tjerne, at den lige skulle stoppe der. T-Rex. Floddyr. Nej, sgu da. What the fuck? Det var så hårdt, du sagde floddyr. T-Rex. T-Rex. Flodhest. Hvordan kan du få T-Rex til flodhest? T-Rex. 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 Jamen, jeg giver dig nogle ledtråd, altså sådan. Nå, altså, du er bæver. Nej, ikke bæver. T-Rex. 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 Toilet. Det er et dyr. Jeg vidste ikke, at toilet var et dyr lige pludselig, altså. Hvad sker der? T-Rex. T-Rex. Wow. Nå, altså, hvad skal jeg ellers gøre? Er det her ikke ledende tråd nok? Kom nu. T-Rex. T-Rex. Nå, T-Rex. Ej, man. Et point til dig. Hvor mange har du? Du har to. Nej, du fik ikke noget. Du fik ikke noget der, fordi du gav op. Et. Der står et. Floddyr. Ja, floddyr. What the fuck? Jamen, det kan sgu da ikke mening til floddyr. Floddyr. Ej, det er det. Ej, mand. An. Okay, an. Kat. An. An. Ej, vi filmer med det. Ikke sige sådan noget. Ej, vi stør. An.
Hvad? Hvad sagde du? And. Nu sagde du det igen. Vi filmer! Nu bliver jeg nødt til at cutte det ud! And. Spasser, der ikke kan få det ud igen. And. Krokodil! Hvad? And. Han. Han kan. Pip, pip, pip. Pip, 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 pip. Hvad? And. And. Can. Jeg forstår det ikke! And. Jeg er helt døvet, altså. Det vil svare til, at jeg har nogle propper i ørerne, og så hælder vand på, sådan de udvider, og så. And. Cat. And. Okay, jeg giver op. Jeg kan ikke. Hvad var det? And. Og and. Det er jeg var tæt på. Nå, jeg troede, det var en krokodil, der stod og sagde mærkeligt. Hør, bip, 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 bip. Jeg har slet ikke lyst til at vide, hvad det var. Det lød som om, jeg sagde et grimt ord. Og jeg er klar? Ja. Og her er elefant. Bat. Elefant. Væk! Okay, nu giver jeg dig et sindssygt ledetråd. Elefant! Elefant? Ja! Ja, det var godt, det der. Det var et godt ledetråd, det der. Au! Det gjorde faktisk sådan, det der. Hvor mange point har du? 2. Står 2-2. 2-2. Nå, men ser du ud til, at vi stod lige. Men, ja, så skriv i kommentaren, hvad det var, det stod lige. Ja, jeg ved det ikke. Eller så, hvis jeg finder ud af, hvordan man gør, så kan det godt være, at jeg lige får redigeret ud i siden, eller sådan noget, eller det gør han også, eller noget. Ja, men tak fordi du gerne ser med på vores video, vores samme video ting. Så husk like, husk at gå ind på hans kanal, og husk at gå ind på min kanal. Glem ikke, hvilken kanal du ser den her video på, for den bliver uploadet på begge vores kanaler. Så ja, bare husk at like, yes. Og vi ses.